Velkommen til det Andreas Pimmelsen her. Og Sunir og Skab. Og det ved virkelig hvor. Ja. Som vi sagde i din 1. Så vi kan se hvis I ikke har set det er lidt så gå lige ind på og tjek den. Ja. Og mine er gået i stykker. Min kiks er gået i stykker. Ja, okay. Men hvis I ikke har set, når I ikke gider at se del 1 og alt det der, så går det ud på, at ligesom i del 1, så skal vi, mig og Andreas, vi spiser en riskiks på under 15 sekunder, og det klarede ingen af os. Jeg var tæt på. Ja. Ej, du fik den bare i munden. Ja. Det har jeg også bare gjort. Jeg spiste den bare. Men Okay, og den her på 10 sekunder. Ja, 10 sekunder, og så tænker I, Sune, du snyder! ja. Nej, din den røg meget af. Nå. Nej, du kan snyde! Okay, så skal vi ikke bare starte? Jo. Okay. 3, nej. 2, nej, vent lige, nu har vi ikke noget, vi kan tælle jo. Jo, jeg har et stopur. Ja, men det kan det jo ikke. Okay, sæt det foran. Så får det til at ringe, når det stopper. Ja, vi får det til at ringe. Får det til at ringe om 15 I have the tiger. 1 minut. Nej, du var lige inde på det jo. Hvad gør du? Ja, og så op på 15. Eller, ja. Det er jo minutter. Ned, ja. Nå ja, shit. Det kan jo kun på... Nej. Og alarm. Det er så bare for den til at stoppe. Nej, bare gå ind på alarm. Så skal du bare sætte en ny en. Og så skal du bare sætte den på... På 16... 16. Nej, fordi det er jo stadig kun minutter. Ja. Nej, den ringer på det tidspunkt. Ja, men det er jo Det er stadig minutter. Så må vi bare tage tid. Ja, og så, Okay. så må jeg jo bare stoppe den, og der. I kan ikke se det, men vi tager tid. Og I kan også selv tælle dem. Eller vi kan faktisk bare tælle deroppe på, jo. Ja, okay. Ja. Så når den er på 2 minutter, det starter om 5, 4, 3, 2, 1. Hvor? Så prøv nu. Og prøv lige at stoppe med at spille ud. Nu prøver jeg på her. Og den her video bliver lagt hurtigt ud. Så hvis I ikke har allerede set den, så gå også ind på Chubby Bunny. Og selfie! We are the champions! Nej. Jeg var ikke ved at tage imod. Nej, men... Prøv lige at tykke i munden. Det er så det 2. Og der kommer ikke flere dele. Nej, men det kan godt være, at jeg laver mere. ulækker mad op. Ja, vi skal også... det her er jo kun, hvor vi spiser et eller andet normal mad på tid. Måske skal vi også spise et eller andet ulækkert på tid. Måske i dag, måske Eller i bare et eller morgen. andet ulækkert. Måske i dag, måske i morgen. Det finder vi ud af. Nå, men... Nej. Ikke når det er. Ses.